I'm not surprised, motherfuckers. Surprise, surprise, motherfucker. The king is back. You wanna fight with Bass? I wanna fight with real gangster. Det er mandag den 16. juni 2020. Velkommen til endnu en episode af MMA uden filter. Mit navn er Ehsan Faiza. Jeg er journalist med kampsport som speciale og din vært på verdens hurtigst voksende magasin. Lige så snart vi har troet, at vi ikke vil have noget at snakke om i den her uge, fordi vi havde et tyndt UFC-stævne, så begynder nyhederne at rulle. Fight Island. 3-4 UFC-stævner. 3 titelkampe. Stipe vs. DC. 3 Nicolas Dalby, og jeg kunne bare blive ved og ved og ved. Det skal vi snakke om, og meget mere med min medvært. I kender ham som den sociale mediekonge. Velkommen til dig, Benjamin Rød Elber. Morgenhår er det hele. Morgenhår er klokken, ja, sent om aftenen. Det er fantastisk. Fremragende. Hvad sker der, Benjamin? Du gik fra at være den mest elskede medvært til at være the true heel himself. Du lavede et fantastisk U-turn. Hvad skete der lige der? Jamen, altså på grund af, at jeg fik tæsk ned i kommentarfeltet på YouTube eller noget. Ja, om du gjorde. Også lidt rundt omkring på Facebook. Min gamle YouTube-træner var lidt gal på dig. Jeg måtte lige ind og forsvare dig lidt. Nå, ja, men det er jo bare, de kunne mærke min frustration for sidste gang. Men det tager du. Det er ingenting for dig, vel? Nej, men jeg må tage kritikken til mig, og så må jeg stramme op, og så må jeg, nu har jeg læst endnu bedre op, så jeg ikke får så meget kritik den her gang. Sådan der. Og der er også lidt mere personligt. Er det noget, du er vant til allerede? Får man endnu hårdere knups i politik, som du laver i det politiske kampagnestøberi og en masse andet inden for politik. Men er du vant til at få de der knups, eller er det nyt for dig? Altså, jeg havde på et tidspunkt et fast program på TV2 News, hvor vi hver eneste mandag onsdag, når vi vendte hjem, så kunne jeg se, at der var 3 sure kommentarer på Messenger, og 4 folk, der kaldte mig idiot på Twitter. Så det er, undskyld, men det er bare sådan, det er. Altså, når man mener noget og egentlig står ved det, så får man også nogle knop. Sådan er Danmark. Sådan er andedammen Danmark også. Yes. Godt. Jamen, Benjamin, lad os gå i gang med det, det i virkeligheden handler om. UFC Fight Island var en af de første nyheder, som blev breaket her i løbet af sidste uge. Hvor skulle det finde sted? Den her ø, hvor internationale UFC-kampe skulle finde sted, kommer så til at finde sted i Abu Dhabi på Yas Island, hvor UFC har lejet et område på omkring en radius på omkring 10 miles, hvor de har lavet en sikkerhedszone, hvor det kun er deres ansatte fighter og personale, der kommer til at finde sted. Første spørgsmål, Benjamin. Led det op til hypen, altså den her hemmelige ø? Nu blev det så Yas Island i Abu Dhabi. Led det op til hypen? Ja, det synes jeg, det gjorde. Altså, Dana White var flere gange ude at sige, at han altså ikke købte en eller anden ø, og det var egentlig en misforståelse. Det er noget, der er stukket af. Jeg synes stadigvæk, der mangler en lille smule sådan omkring Fight Island-konceptet. Jeg troede egentlig, det ville være sådan noget, det som vi ved fra The Ultimate Fighter tidligere, at der var jo rigtig fede programserier, der var nogle fede koncepter. Men Fight Island ligner jo bare et eller andet. Altså, det ligner jo bare et almindeligt fight card. Jeg troede egentlig, det ville være noget turnering eller et eller andet, men nu får vi se. Altså, de har jo også lavet sådan en animation på sociale medier, som UFC har lagt ud, hvor man kan se en strand og et bur og hvad kan man sige, sådan lidt et idyllisk billede, men sådan kommer det overhovedet ikke til at være. Der er ikke noget strand i nærheden eller noget som helst. Jeg synes det faktisk, det var en anelse fesen i forhold til det, de prøvede at melde ud kommunikativt. Jeg havde ikke forventet, at det ville blive så eksotisk, som de havde forsøgt at få det til at se ud som om. Men når det så er sagt, så kommer de til at afholde en masse internationale stævner, og de har forsøgt, og de har faktisk brandet det ret fint. Altså Fight Island er nærmest blevet en ting, hvor fighter fra hele verden gerne vil kæmpe. Medierne vil også gerne dække det. Men det store problem kommer måske til at være for fighterne, at de kommer til at kæmpe i en meget, meget hed varme gennemsnitstemperatur på 35 grader i juni måned. Hvad siger du til det? Jamen, der er jo bare super varmt dernede. Der vil være nogle fordele. Det er for nogle kæmper, og nogle vil have ulemper. Altså, men det er jo ligesom, når man kæmper i højderne. Altså, vi har jo set, at jeg kan huske Cain Velasquez, der fuldstændig gassede ud, fordi han de kæmpede. Jeg kan ikke huske, om det var i Mexico, eller hvor fanden det var henne. Men det er jo i hvert fald et sted, hvor luften var væsentligt tyndere. Og det er sådan er det, når man er rundt i verden. Og det er altså... Det må man tage med, og det skal man også kunne klare som fighter, men det bliver sjovt at se, hvordan for eksempel en Nicolas Dalby, han reagerer den varme, fordi
At dømme efter hans Instagram, så sidder han jo og træner nede på bryggen, og der har været 17 grader hele sommeren indtil videre, så må det ikke han får sig noget af et varmechok. Og lige præcis, Nicolas Dalby gik jo på Instagram og sociale medier og lagde en video op, hvor han viste, at han skrev under på en kontrakt om at kæmpe ved Fight Island, et af de fire stævner imod en ukendt modstander. Han annoncerede hverken dato eller modstander eller noget som helst. Vi ved heller ikke, om den anden fighter har skrevet under, men det ser i hvert fald ud som om, at han kommer til at kæmpe. Hvad siger du til den nyhed, og hvad siger du til måden, han har kommunikeret nyheden ud på? Jeg sad faktisk og ledte efter, om han har gjort en fejl. Altså normalt, når man ser sådan en kontrakt ligge på et bord, så kan man jo lave et skærmdump og zoome ind på det, så man kan se fighternes navne, men det kunne man ikke. Og jeg synes jo i virkeligheden, det er sådan, at han får skabt en suspense, og i virkeligheden, altså props til Nicolas Dalby for at have, altså jeg synes, han har opgraderet i sin kommunikation igennem de sidste 2-3 måneder, og egentlig vist, at selvom London blev aflyst, jamen så har han sgu købt sig en romaskine og sidder nede på bryggen og laver en masse fede ting, og det her, det er virkelig også en fed måde at præsentere det på, fordi nu, jeg sidder jo selv og trykker opdaterer hele tiden for at finde ud af, hvem er det, han skal kæmpe med, for jeg ved jo, at kontrakten er underskrevet. Så det er et kæmpe, kæmpe suspense og et kæmpe hype, han får lavet der. Det er godt gået. Ja, men på den anden side, altså jeg synes også helt klart, at han måske er den, måske faktisk den bedste dansker på sociale medier. Altså han klarer det hele på egen hånd. Han har jo også, det var ikke et jab altså på dig og Marco Madsen, men det var fordi Marco har jo også dig. Han har jo også dig at læne sig op af. Så vidt jeg har forstået, så har Nicolas Dalby ikke andre end sig selv. Og jeg synes, han klarer det ret fint. Han har også en rigtig stor interesse for fotografi. Han snakker blandt andet om at lave noget fotojournalistik, hvis fighting-karrieren altså udløb på et tidspunkt. Så han er rigtig god til det. Men på den anden side, jeg var lige ind og se, jeg tror, det var et par dage efter, eller 2-3 dage efter, han havde breaket nyheden om at kæmpe til UFC Fight Island. Der det eneste medie, der har skrevet om det, det var TV3 Sport. Er det så, er det stadigvæk en succes, vil du sige? Nej, det er det jo principielt ikke, men det viser også, at han er alene om det, og hvor Marco Madsen, han har altså sin øvrigt ret yndige og søde hustru, Maria O. Madsen, til at klare alle pressehenvendelser og sørge for at pitche ind til pressen. Det kan man bare se, at der har Marco Madsen bare et kæmpe fortrin, fordi hun er et benhård til at pitche ind til pressen og klare det rigtig godt. Men man skal lige huske på, at noget af det, man ikke kan se, det er jo, at UFC har ret strenge restriktioner på, hvad fighterne selv må melde ud. Og det vil sige, at det faktisk er meget svært at melde noget ud, før UFC selv har gjort det. Og det kan sagtens være, at Nicolas Dalby faktisk har fået et lille svir på over fingrene af UFC, fordi de gerne vil breake nyheden om at have med til Fight Island. Det er fordi, de ikke nødvendigvis lov til. Det ved jeg jo internt fra Marco Madsen og arbejdet med Maria og Mark, at UFC har altså første ret til at breake det her. Det er jo sådan, at i Austin Hubbard-kampen, der skrev Austin Hubbard lige pludselig ud på Instagram, at han skulle kæmpe mod Mark. Og det var ikke aftalt med UFC, så vi kom faktisk en lille smule efter på kommunikationen. Mm. Så der er mange flere ting i kommunikationen, og de ting, man må, end det, man egentlig ser derude. Men det er ikke første gang, han gør det. Jeg har set ham tidligere, hvor han har været ude og melde noget ud om kampen. Måske ikke hele nyheden, men så noget af det. Især hvis der har været nogle andre medier ude med nyheden, inden UFC har været ude med den, så har han så skrevet med andre ord, når nu er nyheden ude, the cat is out of the bag, det her kommer til at ske. Så det er ikke første gang, han har gjort det, men det bliver spændende at se, om UFC på et eller andet tidspunkt måske tænker, hvad fanden har du egentlig gang i? Det er jo også, der ligesom skal break in nyheden. Men meget, meget smart af dig, Benjamin. Jeg har stadig ikke tænkt på, at man måske kunne zoome ind på den der kontakt, og så se, hvem modstanderen kommer til at være. Han sagde til det nye danske, hvad siger du? Lidt for politik, jeg kan de knep der. Hvis man kan finde noget på den politiske modstander, så er det fantastisk. Socialdemokratiets talepapir. Yes, præcis. Hvis man lige kan se netop Socialdemokratiets talepapir, der er en eller anden, der har skrevet noget fuldstændig åndssvagt, så har Venstre jo et fortrin, ikke? Det er ikke fordi, jeg sidder og går over i Marco Madsens lejr og tænker, nu skal jeg finde et eller andet på Nicolas Dalby. Det var bare interessant, hvis man faktisk kunne se fighternavnet, så kunne jeg breake det her i MMA uden filter, fordi det skal bare være uden filter, det her. Sådan der, uden filter, ikke noget som helst. Hvad hedder det? En artikel på det nye danske fightmedie, dkfight.dk, hvis jeg ikke tager helt fejl. Der havde Nicolas Dalby sagt, at hans modstander er højere rangeret end ham. Har du et bud på, hvem det måske kunne være? Det er eddermame svært at sige. Altså, der er jo rigtig mange, der er højere rangeret end Nicolas Dalby, ikke? Altså, men det er super svært at sige. Men tror du, det må næsten blive en ikke-amerikansk fighter, ikke?
Det er jo simpelthen bare, der gætter jeg lige så meget som alle andre. Det er sådan noget gnide på krystalkuglen, men det er jo nok ikke, altså, skal vi ikke forvente, at hvis det er en fighter, der virkelig giver genlyd, så kommer der et kæmpe pressefremstød også fra Nicolas Dalby. Så skal han nok malke det i anden omgang, så lad os nu se. Godt. Det var ikke det eneste, der skete her i løbet af den seneste uge. Det andet store stævne, som også blev annonceret i UFC, det var UFC 251, som kommer til at finde sted den 11. juli med tre titelkampe. Den første i UFC's weltervægtsdivision, hvor champion Kamaru Usman tager imod Gilbert Burns. Den anden i UFC's fjervægtsdivision, hvor champion Volkanovski tager imod Max Holloway i en omkamp, og den tredje er i UFC's bantamvægtsdivision, hvor Peter Yan kæmper imod Jose Aldo om den ledige bantamvægtstitel. Benjamin, er det de rigtige kampe, som UFC har booket i sidste ende? Ja, det der kort, og det du kunne fortsætte nedad, det der kort, det er sådan et, der kribler i fingrene på mig. Nu, det er det, jeg sidder efterlyst. Når jeg har siddet og været sur i sidste program over UFC's matchmaking, så det der kort, det er alt for fedt. Jeg elsker sådan en som Holloway, som giver den fuld gas hele vejen, som Volkanovski, som efter min mening stadig er kæmpe underrated. Jeg glæder mig utrolig meget til at se de kampe der. Og det er sådan et kort, hvor jeg allerede har skrevet ind i kalenderen, at jeg skal have fri, og jeg skal ikke have nogen som helst forpligtelser med fire unger næste dag osv. Det er topkort. Ingen børnefødselsdag, ingen parmiddag, ingen svigerforældre, ikke noget som helst. Ja, det er sådan noget, hvor man kunne lave en UFC-fester, og det bliver sådan en man snakker om. Og det har vi savnet. Altså, bare se i weekenden det kort, der var. Altså, hvor jeg sådan sad, tog mig selv i at falde i søvn under Rosa mod Espinosa, hvor det sådan er... Hold da op, faktisk Rosa. Ja. Og det var... nu får vi kortene. Nu begynder de at komme. Og det... De er lovlig undskyld selvfølgelig i UFC, men det er også noget med, at nu får vi nogle fede matchups. Nu kan vi glæde os til nogle fede ting. Jeg næver også mig selv i armen for ikke at falde i søvn her i weekenden, men lige præcis det her stævne, hold da op, de tre titelkampe, og så kommer vi til de to andre kampe på main card, ser det i hvert fald ud til i øjeblikket. Det kommer vi til i den sidste halve time, men hvis vi bare kigger på de tre titelkampe, helt fremragende matchups. Der er jo ingen, der kan klage over kampene, så at sige. Men hvis jeg alligevel skal være down at Debbie herhen, Benjamin, hvis jeg alligevel skal sige noget, er det de rigtige kampe, så vil jeg faktisk sige nej, nej og nej. Fordi Kamaru Usman, i mine øjne, skulle han have mødt en Jorge Masvidal, hvis vi tager alle forhandlinger, altså fjerner alle forhandlinger, lægger dem til side, så synes jeg, han skulle have mødt Jorge Masvidal, Volkanovski skulle have mødt The Korean Zombie, og Peter Yan imod Jose Aldo skulle slet ikke have været en titelkamp. Det var Aljamain Sterling, der skulle have haft bæltet om livet lige i øjeblikket. Så altså ja, vi får et fedt stævne, men vi skulle have haft nogle andre kampe. Prøv at høre, ja, altså, så kristen kan man heller ikke være, som mig. Det er selvfølgelig, nu skal jeg lige huske min surhed for 2 uger siden. Selvfølgelig skulle det have været Masvidal mod Usman, selvfølgelig. Eller, altså det ville have været den rigtige kamp. Man kan diskutere det der med, om Peter Yan mod Jose Aldo er den rigtige kamp, men det kan være, at Aldo han lige skal have de der exit-kampe, før han stopper sin karriere, selvom altså, hvor vi lige, altså det kan godt blive et brag alligevel. Så lad os nu se. Hvilken kamp er den bedste, synes du? Volkanovski Holloway. Det er bare, altså den glæder jeg mig til at se igen, fordi altså... Jeg er en lille smule bekymret for, at Holloway han jo har været sådan i perioder lidt sløret og sådan lidt virker som om, han har taget lidt for meget skade. Men hvis der kommer en Max Holloway, der er top fit og bare vil have revanche og bare vil have Volkanovski ned med nakken, så bliver det et brag. Det bliver skide godt. Jeg glæder mig faktisk til den kamp, jeg slet ikke mener burde have været en titelkamp mest. Peter Yan imod Jose Aldo. Og det er ikke så meget på grund af Jose Aldo, det er mere på grund af Peter Yan, fordi han er lidt et spørgsmålstegn. Han har vundet en række kampe, jeg kan ikke lige huske det, jeg tror det er op på en 7-8-9 stykker, han har vundet i streg over nogle store navne. Jimmy Rivera, Uriah Faber. Altså det er nogle store navne, som han har vundet over. Men det er måske ikke lige toppen af poppen, og den her kamp kommer til at vise os, hvor god er Peter Yan egentlig. Derfor glæder jeg mig til den kamp, fordi hvis han er lige så god som fansene, som UFC gør ham til, UFC håber jo, at han måske på en eller anden måde, tror jeg, håber, han bliver champ, så han og Khabib Nurmagomedov virkelig kan tage det russiske marked med storm.
Altså hvis han er lige så god, som han bliver hypet op til, jamen det glæder mig sindssygt meget til at se. Og så de to andre kampe glæder jeg mig også til at se, men jeg vil sige, i den rækkefølge, Jan Aldo, Usman Burns, og så faktisk til sidst, Volkanovski, Max Holloway, fordi jeg tror faktisk, det bliver en meget, meget, meget den samme kamp. Men hvis jeg nu skal spørge dig, Benjamin, hvem tror du har mest på spil af de seks fightere? Jamen, altså man kan sige, at Aldo, det er jo en karrierestopper endegyldigt, hvis han bliver knockoutet hurtigt. Peter Jan, han kan stadigvæk nå at komme tilbage og alle mulige ting. Jeg vil sige, at Gilbert Burns har i virkeligheden rigtig, rigtig meget på spil, fordi han kan enten være sådan en døgnflue, han kan være et hype train. Nu kommer han op mod, fordi det fik vi ikke afgjort mod Woodley. Jeg synes stadigvæk ikke, Woodley han var dygtig nok til at afgøre, om Burns var et hype train eller ej. Og det vil sige, at nu finder vi ud af, hvis Burns han kan for alvor stå op imod Usman, så er Burns han er først lige begyndt, men hvis han bare får lammetæv af Usman, så ryger han så meget ned i rækkerne, så tror jeg ikke på, at han egentlig bliver til noget. Så jeg mener virkelig, at det er første gang, Burns han for alvor møder en kvalitetsmodstander. Jeg ved godt, det er hårdt at sige mod Woodley. Jeg synes, at Max Holloway har mest at tabe ud af de seks fighter, fordi hvis han taber den anden kamp imod Volkanovski, så har han lige pludselig tabt to kampe til champen. Hvad fanden skal han så lave i den division? Ja, han kan måske godt tage de unge fyre og vinde en 3, 4, 5 kampe i streg, og så håbe på, at folk glæder sig over en tredje kamp. Og ellers så skal han prøve at rykke op til letvægt, hvor han så god ud, meget god, men også lidt lille i forhold til en Dustin Poirier, så det bliver også lidt af et, det kan blive lidt af et point of no return, i hvert fald i forhold til, om han vinder eller taber. Han skal ligesom, altså hans karriere kommer til at tage et skifte herfra. Den her kamp kan meget vel blive hans sidste i fjervægtsdivisionen. Det er du ret i, og det kan man jo se på samme struktur, har været omkring Joanna Jurt. Sådan der. Vi mindes Christian Andersen med de der udtalelser. Yes. Joanna, hun tabte to gange til Thug Rose, og endte i det der ingenmandsland. Vi har så Garbrandt godt nok mod en Dillashaw, der var dopet, men vi så to gange tabte han. Og så er der bare ikke mere i det. Altså, så er de nødt til at finde andre græsgange at gå på. Fordi så ender de der. Så du har helt ret i, hvis Holloway han taber igen, så tænker man, at han kommer aldrig til at slå Volkanovski. For der bliver bare ikke en tredje match. Mens hvis det nu er, at Holloway, hvis det bliver tæt igen, og Holloway slår Volkanovski, så får vi nok også en treer der, ikke? Og det skal jo lige tilføjes, at Leon Edwards, altså i kampen mellem Kamaru Usman og Gilbert Burns, Leon Edwards, som har vundet 8 kampe i streg, blev tilbudt kampen. Han sagde nej tak, fordi han ikke rigtig kunne forberede sig til kampen med hele det her coronakrise, som sker i England lige i øjeblikket. Og Masvidal fik heller ikke kampen, fordi forhandlingerne træk i langdrag, UFC og dem var ikke enige. Hvad siger du til Nate Diaz, der går ind og siger, ved du hvad, Kamaru Usman, han skulle have stået fast, han skulle have sagt nej, jeg vil møde Jorge Masvidal og ingen andre. Det er ligesom Nate Diaz gjorde i omkampen imod Conor McGregor, hvor UFC gerne vil give ham en anden kamp, men Nate Diaz sagde, prøv her, jeg vil gerne have ham. Og på en eller anden måde, så samarbejdede fighterne egentlig om, at de rent faktisk fik hinanden i sidste ende. Skulle Usman have gjort det samme? Jamen, så har vi jo det problem, at Usman og Burns, de er for samme stald, ikke? Fordi så har Usman lige pludselig en interesse i, for det første, at Burns, han får den der store pengekamp, og så hvorfor skulle han kæmpe imod sin egen staldkammerat? Så, men normalt jo, det har de altså fuldstændig ret i, at fighterne, og det er faktisk også derfor, jeg begynder at blive rigtig træt af McGregor, at fighterne må søge de kampe, som er størst, hele tiden, som giver mest mening, så kan de ikke rigtig gøre noget ved Dana Whites tåbelige forhandlingsteknikker og taktikker. Men de fede fighter, de søger hele tiden de fighter, der er rigtige for fansen. Det gør også en god fighter. Jeg synes faktisk, han har en pointe, Nate Diaz. Han viser sig fra sin bedste side, fordi hvis man ikke kender ham ret godt, så tror man jo, at han bare er en eller anden dum knight, der ikke rigtig tænker over sin egen karriere. Men Nate Diaz var meget klog i sin tid, og jeg tror også, at hvis Kamaru Usman havde gjort lidt af det samme, jamen, hvad fanden skulle UFC så have gjort? Hvem skulle de så have tilbudt titelkampen? Ja, de kunne godt have gået længere ned ad rangstigen, men så tror jeg lige pludselig, så tror jeg, at UFC var blevet lidt til grin. Men så igen, som du siger, nu har de Gilbert Burns i holdkammerater, og det er også en fed kamp. Gilbert Burns kan sagtens gå ind og slå en Kamaru Usman. Men ja, det bliver spændende at se, hvad fremtiden byder sig for Jorge Masvidal også. Du tror ikke på det? Nej, det gør jeg ikke.
Jeg er simpelthen nødt til at sige det samme, som jeg ved godt, jeg fik test sidste gang for at sige, at den der kamp mellem Usman og McGregor aldrig ville blive til noget. Jeg sagde blandt andet på grund af vægtklassen, på vægtforskellen. Fordi jeg ved godt, at de vil kunne, den ene vil kunne pine sig så meget, den anden vil kunne boppe så meget op, så det bliver en realitet. Men jeg understreger lige, det vil aldrig blive en realitet, den kamp, fordi Usman han er simpelthen for dygtig. Mm. Og Usman han er også for dygtig til Burns. Jeg tror simpelthen ikke på, at... Altså, Usman han kommer til at være champ, i så længe han har lyst til at være champ. Altså, indtil han får samme syndrom, som John Jones og McGregor, de har haft. Det der med, at de bliver for selvfede, og de glemmer at træne, og de får problemer uden for buret. Lad os gå videre til UFC 252, som også blev annonceret. Det kommer til at finde sted den 15. august. Hvorhen, det ved vi endnu ikke, fordi UFC håber på, at der er nogle byer, stater og lande, som åbner op for, at man kan afholde stævnet med tilskuere, og derved kan de rykke stævnet dertil. Det bliver altså en sværvægtsstil kamp, den tredje slagsen imellem champion Stipe Miocic og Daniel Cormier. Er det den rigtige kamp, og hvad er der på spil for de to fightere, Benjamin? Jamen, der er jo Daniel Cormiers eftermæle på spil endnu en gang, og så er der Stipe Miocic, han har i virkeligheden det på spil, om han kan begynde at blive kaldt en af de bedste heavyweights nogensinde. Hvis man så kampen, to år, hvor Miocic, han begyndte med sine suverænt lækre bodyshots mod Cormier, da han fik styr på taktikken. Så, ud af ingenting. Ud af ingenting. Jamen i virkeligheden ud af fed taktik og ud af et taktisk overblik, som bare er en sådan justering ude imellem runderne. Så var det så fed taktisk en kamp, så vi har tidligere snakket om uneducated crowds. Hvis ikke man kunne se, at det var en fed kamp, teknisk, taktisk, den måde den blev udformet på, hvad der skete ind i hovederne på de to fightere, så er man en uneducated tilskuer. Fordi det var simpelthen en af de kampe, der går over i historien, som en af de mest spændende. Så det der på spil er også, altså, nu spørger du, hvad der er på spil. Miocic, han kan virkelig cementere, at han er kongen af heavyweight, og Cormier, han kan cementere sit eftermæl. Og hvis Cormier vinder, så går han på pension. 100% sikkert. Så slutter han på toppen, og så siger han, det var det. Jeg synes også helt klart, at hvis jeg er fuldstændig enig, hvis Stipe Miocic vinder, så er han utvivlsomt ifølge mig den bedste sværvægter i historien nogensinde. Han er jo den, der har vundet, haft flest titelforsvar i træk. Og det der på spil for Daniel Cormier, vil jeg sige, at han også med en sejr kan begynde at blande sig ind i den debat. Fordi ja, der er rigtig mange, der snakker om lige i øjeblikket, er Daniel Cormier en af de bedste fighter nogensinde, pund for pund. Og jeg vil så sige... han ligger måske ikke lige i toppen, men i blandt altså dem lige under. Men hvis han vinder den her kamp, så begynder han at blande sig deroppe af. Fordi Daniel Cormiers karriere er jo en blanding af hans bedrifter i både let sværvægt, men også i sværvægt. Hvis han virkelig kan vise, at nu kommer han tilbage, og det var ikke bare lige en og to UFC-titelkampe, som han vandt over henholdsvis Stipe Miocic og Derek Lewis, og så tabte han. Han kan rent faktisk komme tilbage og tage bæltet, og så gå på pension. Så tror jeg, han også vil kunne kalde sig en af de bedste sværvægtere nogensinde. Jeg tror dog ikke på det, han siger med, at han går på pension bagefter. Jeg tror simpelthen ikke på det, Benjamin. Jeg tror, at det er en af de der ting, som fighters siger rigtig meget, men når det så kommer til stykket, og de begynder at mangle, ikke mangle nogle penge, men mangle nogle hurtige penge, altså virkelig tjene rigtig mange penge på en aften, så tror jeg, han tager endnu en kamp. Jeg tror, han laver en podcast. Jeg tror, han tjener kassen på at lave podcaster på, og han bliver den nye Joe Rogan og kommenterer og udmanøvrerer Joe Rogan på det der. Han er fremragende. Lad mig lige sige, der er en grund til, at Daniel Cormier, han desværre aldrig bliver anerkendt som GOAT eller noget, der ligner. Det er hans appearance, den måde, han faktisk altid har kæmpet sådan lidt halvtyk på. Han er meget langt fra at ligne John Jones eller en Ngannou eller en McGregor, som er spiffet helt op. Og så er det svære, at han jo har fået tæsk to gange, desværre, af en dopet mand. Og det er jo simpelthen så uretfærdigt, men det er det, han har. Og derfor, og det husker man også, at han har grædt, og han har ligget ned og så videre. Han kunne have været meget mere dominerende, hvis ikke han havde mødt en John Jones, som havde snydt. Godt, Benjamin, vi er nødt til at gå videre til hovedet på blokken. Ved du hvad, jeg starter i den her omgang, jeg smider fem spørgsmål afsted til dig,
om et eller andet, der er sket den seneste uge eller den kommende uge, og så skal du prøve at svare uden at lægge fingre imellem. Jeg starter med den første. Hvem er skyld i, at fighterne kun får 18% af alt det, som UFC genererer? Er det UFC's skyld, eller er det fighternes skyld? Det er UFC's skyld. Det er de hårde matchmakers. Det er Joe Silva, det er Dana White, og så er det fighterne, der ikke har opdaget, at de ikke skal tjene deres penge på UFC, de skal tjene deres penge på sponsorater. Jeg ved godt, det var et lidt svært spørgsmål for dig at svare sidste gang, men nu prøver jeg igen. Hvem skal Nicolas Dalby møde ved Fight Island i Abu Dhabi? Bliver det en Jake Matthews, Claudio Silva eller en Diego Sanchez? Det bliver ikke Diego Sanchez. Diego Sanchez, han skulle med et brag. Jeg kan simpelthen ikke svare på det. Jeg er ked af det, men jeg ved simpelthen ikke, hvad man skal møde. Jeg tror, det bliver en lidt no-name, som vi ikke rigtig har hørt om. Jeg tror ikke, Nicolas Dalby, han helt er der endnu, hvor han får en, hvor vi sådan tænker, wow, det var sgu da fedt. Vi får Conor McGregor at se i Octagon inden udgangen af 2020. Nej, det gør vi ikke. Og det er ikke, fordi han er retired, det er, fordi han er en sløserøv, og han kan ikke finde ud af at få sit privatliv på skinner. Den mand, han er ikke, der er et eller andet galt med ham. Enten så er det sgu undskyld, men ellers, så er det, enten er det for meget sprutter for mange damer, eller også så er det, fordi han har mistet et eller andet. McGregor-fansene banker på tastaturet lige i øjeblikket, og smadrer deres skærpe og råber, Benjamin for helvede! Jeg er selv McGregor-fan. Jeg elskede hans entrance til Sinead O'Connor, The Fucky Dune. Det var et af de mest golden moments i UFC's historie. UFC med tilskuer vender tilbage på fast basis inden 2021. Ja, det gør det. Fordi det er, Dana White har en direkte livline til Donald Trump, og der kan man bare se, hvor vigtigt det er, at sport også blander sig i politik. Mange fans synes, at der er gået for meget cirkus i UFC, men Benjamin Rud Albert mener, at der ikke er nok cirkus. Jeg mener, at de skulle spice op for nogle anderledes turneringsformater og lave noget mere cirkus. Jeg synes ikke, der er lige nok. Jeg er også helt fra starten, der hvor man, det er jo ikke fordi, jeg sidder og set UFC 1 og 2, men det er sgu tæt på. Jeg har set de klassiske turneringer, de gamle formater. Cool, smid 5 afsted til mig, Benjamin. Yes. Jason, havde du i virkeligheden indtil den her episode, har du så været en folkeskolelærer klædt ud som en journalist? Hvad? Har du været en folkeskolelærer klædt ud som en journalist? Ja, lige præcis. Jeg er gået med en stor hemmelighed i alle de her år. En folkeskolelærer, en journalist, og hvem ved, jeg tager endnu en mellemlang videregående uddannelse, bare for at provokere en hel masse. Tillykke med titlen som journalist. Tusind tak. Jeg håbede virkelig på, at du ville komme med den. Jeg havde været så meget skuffet, hvis du ikke havde sagt det. Godt. Vi skal lige køre lidt mere på dig. Havde du mistet sidste gang, vi lavede podcast, at Jones han havde bedt om at blive releaset fra UFC? Fuldstændig. Ved du hvad, jeg er lige kommet hjem for en time siden fra en strandtur med børnene. Jeg har været simpelthen så stresset, det var jeg også sidste gang. Så jeg har været lidt dårligt forberedt, men det bliver bedre, især når vi kommer væk fra det her Zoom-setup. Det er godt. Nå, du skal have nogle UFC-spørgsmål også. Hvem går først på pension? Alle dem, der snakker om det lige nu, eller bliver released fra UFC? Er det McGregor, Jones eller Amanda Nunes? Amanda Nunes, ingen tvivl. Jeg tror, hun stopper først. Jeg tror ikke, ja. Ingen tvivl. Max Holloway, er han blevet skadet af alle slagene, eller taler han bare så langsomt? Er der noget galt med ham? Det er sgu lidt svært for mig at sige, jeg er jo ikke læge, men uden tvivl er alle de der fighter, der får slag til hovedet, blevet skadet af det i et eller andet omfang. Men jeg kan ikke sige, om det er på grund af den måde, han taler på. Hvis jeg skal svare ja eller nej, så ja. Og så prøver jeg lige din paratviden her, og også din mening. Kan du pound for pound-listen i hovedet fra 1 til 15? Hvem er bedst pund for pund? Det kan jeg ikke, Benjamin. Ved du hvad, jeg aner det ikke. Aner det ikke. Nej. Ved du, hvor Francis Ngannou, han står henne? Nummer 10. Nummer 14. Nummer 14. Han står under stort set Robert Whittaker, under Tony Ferguson, under Dustin Poirier, under Gaethje, under Holloway. Er det i orden? Nej. Nej. Overhovedet. Selvfølgelig er det ikke i orden. Han har ikke engang vundet en UFC-titel endnu. Heller ikke en interim-titel i modsætning til nogle af de andre, som du har nævnt. Så han skal ligesom vise, at han rent faktisk kan slå de aller bedste i verden. Og det tror jeg også gerne, han kan. Det er kun et spørgsmål om tid. Men før han kan blande sig i pund for pund-listen, så skal han vise det. Yes, det var altså alt for de første
30 minutter til alle jer casual fans derude. Hvis I har lyst til at hoppe fra, så gør endelig det. Men med al respekt, Benjamin, vi har ikke fået ret mange subscribers, så jeg siger det alligevel. Husk at like og subscribe på YouTube. Giv os en bedømmelse på alle podcastplatformene. Ellers så bare spred ordet til jeres venner og bekendte. Jeg bilder mig ind, at the word of mouth faktisk er et af de bedste måder at sprede ordet på. Så gør endelig det. Og for jer, der gerne vil blive hængende til en nørdestak, så bliv det, fordi vi fortsætter lige nu og her. Yes, så er vi tilbage. Den sidste halve time MMA uden filter for alle jer nørder. Benjamin, der var rent faktisk også et UFC-stævne her i weekenden. Tro det eller ej. UFC on ESPN 10, som fandt sted i Las Vegas. Hvad var dit største takeaway fra hele stævnet? Jamen, det var faktisk det, der skete med hensyn til weightcuttet. Altså det der med, jeg kan godt lide, når der er noget lige og noget cirkus udenom. Jeg kan godt lide det der med, når fighteren kalder den anden ud på sociale medier, der er noget fight i fightsene. Altså, da Jessica Eye, hun missede weightcuttet, at der blev spekuleret i, fra, blandt andet fra Joanna Calderwood på Twitter, om hun havde lavet the towel trick, eller om hun, hvad havde hun egentlig gjort, og hvorfor hun overhovedet havde taget fighten, hvis hun vidste, at hun ville misse weightcuttet. Så det nød jeg faktisk at se, og jeg var meget sådan, noget af det, jeg blændede op på, det var faktisk, jeg ville se, om Jessica Eye havde taget skade af det weightcut, altså om hun var så presset, så hun faktisk ikke performede, som hun skulle. Synes du, han havde det? Jeg synes, at der var noget i, at sagde du han? Nej, hun. Det kan godt være, at jeg er lidt træt. Lød det som han? Ja, det gjorde så. Snakker vi om Conor McGregor? Nå, Jessica, jeg synes, det så ud som om, der var et andet galt. Altså, jeg synes, at så lille en kvinde, der kan, hendes modstander kan hænge på hendes ryg så længe, og i virkeligheden grabbe hende så meget ud, det var meget overrasket over. Og så var jeg jo super glad for at se, Vittori bitchfighten, i forhold til, at jeg har også set den der... Den sureste mand i UFC. Ja, den der hotel altercation, han havde med sin modstander, Carl Robertson, hvor de mødes på, hvor de gik fuldstændig amok, fordi kampen blev aflyst i første omgang. Jeg elsker det der udenom. Jeg elsker det der intriger, som var det en soap. Og det var noget af det, jeg så det for. Ja, altså, hun er skidegod. Nej, det var bare en joke. Ja. Ej, men jeg var faktisk meget imponeret over Cynthia Calvillo i hovedkampen, som vandt over Jessica Eye på point. Man kunne tydeligt se, at efter hun var rykket op til fluevægt, så var hun den mindre kæmper. Men hun formåede alligevel at udmanøvrere hende ved teknik, ved finesse, ved sit ground game. Og Calvillo er jo et bæst på jorden. Når hun kommer ned på jorden, altså med stråvægterne, der var hun nærmest flere niveau over. Med de her fluevægtere, der kan hun stadigvæk dominere dem. Men på samme tid, så kampen, sejren var imponerende, alt det her. Men om hun er klar til Shevchenko, som er champion der, det synes jeg slet ikke. Jeg synes, at Jojo Calderwood fortjener den næste titelkamp. Og hun har vundet en række kampe i streg. Og så tror jeg bare, at niveauet fra Shevchenko og ned til de andre er så stort. Jeg siger ikke, at Calvillo ikke er bedre end en Jojo Calderwood. Rent faktisk kan fra nummer 2 og helt ned til nummer 10 vinde over hinanden on any given day. Det synes jeg også, man kan se på deres rekordliste. Men alligevel et frisk pust i UFC's fluevægtsdivision. Meget, meget hvad kan man sige, nødvendigt på nuværende tidspunkt, hvor der ikke rigtig er nogen udfordrere. Men nu snakker vi lidt om Vettori. Han har jo haft en Marvin Vettori, som vandt over Carl Robertson på submission i første omgang. Han er jo en skidesur mand, og man har jo det her nederlag, som han har, altså imod champion Israel Adesanya for mange, mange år siden, hvor han tabte en kamp på point 29-28 på dommerstemmerne. Hvad er han for en type? Altså, kan han måske være en future title challenger, eller er det bare den der kamp, han ligesom er hans claim to fame, så at sige? Jamen faktisk, så blev jeg meget imponeret af, at han egentlig ikke, altså han var faktisk ikke særlig dominerende fra starten, selvom han var sur, og egentlig, det virkede som om, han var lidt forfølsom i starten, men han var egentlig, han kom egentlig lidt sådan i knibe fra starten, men fik turneret det flot, og fik sådan scramblet sig rundt, og til sidst så var han faktisk overlegen, og fik jo så submittet sin modstander. Så det der med, at han faktisk, altså det virkede som om, det bare var viljen, han trumfede bare igennem. Og det kan jeg rigtig godt lide med en fighter. Det er sådan noget, der indikerer, at,
altså nu er det ikke fordi jeg sådan skal rose min egen fighter Marco Madsen, men han har det samme. Altså Mark, han skal nok, vi kommer til at se nogle kampe, hvor han simpelthen vil det mere end alle andre. Og det der kan man sgu komme langt. Altså og det vil Marcin Vittori er også sådan en type, der bare vil det mere end alle andre. Jeg kan godt lide, at der er noget følelse i det. Jeg kan godt lide, at der er noget aggression. Altså de fighter, som det værste jeg ved, det er sgu røvkedelige fighter, så jeg kan ret, han kommer også langt i, bare i min bog, ved at have noget personlighed. Jeg tror, han er meget bedre på gulvet, end hvad de fleste går og tror. Der er ikke rigtig nogen, der har, altså der er ikke nogen, der har gjort, altså holdt Israel Adesanya nede i en hel omgang, som han formåede at gøre. Han ser lidt klodset ud på benene, stående, og jeg synes, der er lang vej der. Men jeg tror, han er meget bedre, end hvad folk går og tror af. Og jeg synes, jeg kan faktisk også godt lide hans personlighed. Jeg kan godt lide, når folk viser lidt kant, hvad enten om de er super glade, eller pisse sure, eller hvad det nu end er. Jeg synes, det er fedt med hans personlighed. Han kommer med noget nyt. Han er et frisk pust, og et frisk surt pust. Men prøv, du snakker lige om Marco Madsen. Kan du give os noget breaking news, noget inside news, et eller andet nyt? Hvad sker der med ham? Hvornår kommer vi til at se ham? Er det til Fight Island også, eller hvad? Det ved jeg ikke. Så kommer kommunikatøren frem. Nej, det er med det samme. Nej, og kommunikatøren, han tænker, når man bliver udsat for sådan et pres fra en journalist, så skal man bare skrive fat i det, man ved, og man ikke ved. Så svarer jeg, hvad jeg ved, og hvad jeg ikke ved. Eller en skolelærer. Ja, jeg ved faktisk ikke, hvornår han får en kamp, men jeg tror, at han kommer på Fight Island-kortet også. Fordi jeg tror simpelthen, at Mark han signalerer så meget, at han er klar, og at han har holdt sig klar. Jeg ved godt, at han har haft kæbeproblemer, men det er altså ikke noget problem. Så jeg er ret sikker på, at det er ikke noget problem. Han har brækket kæben. Det er ikke noget problem nu. Det er ikke noget problem, at det er ikke et blivende problem. Og det vil sige, at vi kan sagtens se Marco Madsen i oktagonen enten start august, ikke slut juli, måske start august, midt august, et eller andet. Jeg tror, det kan komme til at gå hurtigt. Jeg tror, at vi får en offentliggørelse af Dalbys kamp, og så tror jeg, der kommer en offentliggørelse på en Marco Madsen kamp lige sådan måske 10-5 dage senere. Spændende. Det glæder vi os til. Udover, altså nu snakker vi selvfølgelig om den danske MMA-stjerne, men hvis vi nu skal snakke om de store internationale MMA-stjerner, vi kom lidt ind på det før, men der er jo rigtig mange af dem, der er utilfredse lige i øjeblikket. Jorge Masvidal, Conor McGregor, John Jones og også blandt andet Henry Cejudo, lidt indirekte. Hvad gør det ved, nu spørger jeg dig lidt som den her kommunikative rolle, du har, hvad gør det ved UFC's appel til fansene, at en række stjerner er sure, de får ikke de penge, de gerne vil have, at der er den her beef imellem dem og UFC. Hvad gør det ved appellen? Jamen, I ved jo godt, at Dana White, han notorisk er en fedterøv. Det har man fundet ud af, at UFC ikke passer særlig godt på deres fighter, og de cutter dem faktisk af og til for, efter deres eget for godt befindende. Men noget af det, jeg synes, der er alvorligt, og den har du måske ikke noget at se, hvis du lige har vendt hjem fra stranden, så nu må jeg hellere breathe op på den. Men Eddie Alvarez, han er ude og fortælle en ret vild historie om matchmaker Joe Silver. Den har du så. Den har jeg set. De der historier, der begynder at spire om, hvordan de der UFC-matchmakers, de har været arrogant op igennem tiden, og i virkeligheden har brugt det sådan lidt som deres eget, fejlen lidt som deres eget legetøj. Det er altså ikke noget, som fansene synes specielt godt om, fordi Eddie Alvarez, han er altså kendt for altid at give alt, hvad han har i ringen. Der har været nogle vilde fights, både når han har været i andre forbund, og når han var i UFC. Han har altid leveret varen, han har aldrig været en crybaby, han har altid gjort det godt. Så hvis vi får nogle fighter, som folk godt kan lide, der siger, at UFC faktisk presser på iserne, at de er svære at arbejde med osv., så begynder UFC at have et problem over for fansen. Det kunne være en Donald Cerrone, der går ud og siger det, som er et kæledæk. Det kunne være, fordi mange af de fighter, der har sagt, det er egentlig fighter, som altså John Jones, ja, det virker som, han lidt griber efter en udvej, for at han ikke gider at træne alligevel. McGregor er et problem, barn. Så er der Masvidal, som begynder at have en høj stjerne hos fansen, som det kan godt gå ind på UFC. Fordi Masvidal, han er også en no-bullshitter, det ved man godt. Og det vil sige, at det kan sgu være problematisk, hvis der begynder at være flere fighter, som vi ved, der er no-bullshitter, som siger sandheden, som siger sådan nogle ting. Og jeg tror, at altså, det sætter sig hos mig som UFC-fan, at Dana White, han i virkeligheden ikke er specielt sympatisk. Jeg er ikke... Der synes jeg jo, altså Bellator og Scott Coker, der er kendt for at være et meget mere behageligt menneske. Og det tror jeg altså, de skal passe på med UFC generelt.
Og den episode, som du naturligvis snakkede om med Eddie Alvarez, det var en episode med den tidligere UFC-matchmaker Joe Silva, som der er gået rent MeToo i. En række fighter begynder at skrive på Twitter om de oplevelser, de har haft med ham. Meget negative oplevelser, og Eddie Alvarez har beskrevet den oplevelse, han har haft med ham. Men jeg tror, for at være helt ærlig, Benjamin, jeg tror sgu ikke rigtigt på det, fordi jeg synes bare, at jeg har set det igen og igen og igen og igen, år efter år efter år efter år. Og nogle gange så er det de helt største fighter, andre gange så er det de små, nogle gange så er det, når de er gået på pension, andre gange så sker der noget, hvad kan man sige, andre gange er det måske en Randy Couture, der stadig er i gang med sin aktive karriere, men jeg synes, at UFC har bevist, at showet fortsætter. Showet fortsætter, og hvis du insisterer på, at du bliver siddende derude, du kan have nok så meget ret, men du er bundet til en kontrakt, som mange vurderer slet ikke til at være fair, så showet kommer til at fortsætte, og jeg tror faktisk ikke, det kommer til at have en så stor effekt i sidste ende alligevel, fordi det har bare vist sig, at fansene er skide ligeglade med de der fighter i sidste ende. De vil bare gerne se gode kampe, de vil bare gerne se underholdning under coronakrisen og alle de andre weekender, som de har haft op til. Og så bliver det sådan lidt glemt, og så jeg tror kun, der kommer til at være en stor forskel, når fighterne kan lave en eller anden form for association, en forening eller en fagforening, hvor de ligesom kan sige, hertil er ikke længere, vi står sammen. Indtil det sker, så tror jeg bare, at UFC fortsætter. Men det har de jo snakket om længe, at der skulle være en slagkraftig Fighters Association. Men jeg vil sige, at jeg egentlig for så vidt angår netop den der the uneducated crowds, de er ligeglade med, hvad Dana White gør, om og han brænder på isen, de er ligeglade med fighterne også. De ser det bare som gladiatorkampe. Men jeg tror altså også, der også går sådan ind i fighterne og ved, hvem de er, og ser noget personlighed, og i virkeligheden også bekymrer sig om, de får hovedskader, hvis de bliver stoppet for sent og så videre. Jeg tror altså, at det bider hårdere på os. Det er sjovt, fordi med amerikanske sporter, vi har set en NASCAR-kører, som kom til at sige the N-word på en virtuel løbsession, hvor han blev fyret med det samme. Vi har også set NFL, National Football League, som var meget sårbar over for, at der muligvis var hovedskader på tidligere NFL-spillere, så det var de nødt til at oprette en fond for, og en forskningsfond for at gøre noget ved. Men UFC har ligesom gået ramt forbi. De kan næsten få lov til hvad som helst. Og hvorfor det? Jamen fordi grundkonceptet er jo, at vi slår hinanden ihjel for enhver pris nærmest inde i buret, og vi taler super grimt til hinanden. Så det der med, at vi også skulle være civiliserede mennesker, som passer godt på hinanden, det er så langt væk fra hele konceptet. Altså det gamle Rom, en gladiator, der står og siger, jeg synes arbejdsforholdene er for hårde, når han står inde i Colosseum, og Cæsar, han gør sådan her. Det holder bare ikke. Altså man tænker, jamen de er der for at slå hinanden ihjel, så de er bare nogle goons. De ser ikke rigtigt på det som en sport i sidste ende. Men det sjove er, at Dana White, en af de mest berømte citater, han har fra da han skulle finde The Ultimate Fighters, der stopper han, han smider folk ud af huset fra starten for at brawle i selve huset. Og der siger han, people shouldn't see us as goons. Altså, vi må ikke blive set på, som om vi er barbarer. Men det virker lidt som om, at 20 år senere, der Dana White glemt, hvad han selv sagde. For det er faktisk ham, der lidt er the goon, og ham, der er the bully. Og det, der tror jeg sgu, at han skal passe lidt på. Jeg mener virkelig, at UFC er meget mere presset kommunikativt, end du måske synes. Jeg synes bare, når vi ser på de store medier, for eksempel ESPN, de går jo meget mere op i, altså de er selvfølgelig også broadcast partner, men alligevel, de laver jo journalistik, men de går jo meget mere op i de her annoncerede titelkampe, hvem skal møde hvem. Kamaru Usman imod, hvad hedder det, Gilbert Burns. De har jo ikke rigtig beskrevet de her episoder, i hvert fald i hvert fald så detaljeret, som det måske burde være blevet beskrevet, især med Joe Silver. Ja, de kom lidt ind på de her forhandlinger, hister her, men så kommer der et stævne, og så fortsætter man. Men hvis vi lige skal lave en bro til det, og så til en Paige VanZant, som kommer til at kæmpe ved UFC 251, imod den brasilianske fighter Ribas. Det er altså VanZants sidste kamp på hendes kontrakt, og hvis I har lyttet til hendes interview her på det seneste, så har man kunnet høre, at hun ikke rigtig har været tilfreds med UFC og de penge, hun, øh,
hun får betalt af dem. Så hun har en kamp tilbage på kontrakten, og der kan man altså virkelig se, jeg synes, prøv her, hun har fået det sværeste matchup, jeg har set i rigtig, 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 rigtig lang tid. Rebus er måske en future UFC champ. Det her, det er et vaskeægte bevis på, at hvis du prøver at køre hardball imod UFC, så vil de gøre alt for at få dig ned med nakken, især når du kun har én kamp tilbage på din kontrakt. Det er sjovt, fordi hvis du kigger på Van Sant, hun har jo i virkeligheden hun har en track record nu, hvor hun har rigtig mange mærkelige tab. Hun har ikke gjort det specielt godt. Altså hun har tabt til nogle mærkelige modstandere, og har faktisk ikke været, altså undskyld, og det er hårdt sagt, men hun har jo været der på grund af sit udseende. Det har hun altså, hvor hun... Også sin fighting-evner. Hvilke fighting-evner? Altså hun har slået Felice Herrick en gang i en fed match, og hun har slået nogle forskellige mennesker, men hun har aldrig nogensinde været i nærheden af at have samme niveau som nogle af de store fighter på tværs af damesektionerne. Altså hun har været der, fordi hun appellerer til fansene i forhold til sit udseende. Det, undskyld, men det er sådan, det er. Men skulle hun så ikke have bedre betaling for det? Hvis hun kan generere så mange seere, så mange eyeballs, så at sige, til hendes kampe. Hun siger, at hun får flere penge for at lave reklame på Instagram, end hun får for sine UFC-kampe. Ja, men det skulle hun jo så også bare blive ved med. Og hun får flere penge for at lave reklame på Instagram, fordi hun ser så forbandet godt ud. Og det vil sige, at hun har rigtig mange følgere. Det er der valuta i. Så der tjener hun sine penge, men hun er altså ikke en god fighter. Det er hun altså ikke. Og du har helt ret. Det her matchup, der vil vi se brasilianeren Ribas, hun kommer tilbage efter. Hun er faktisk forholdsvis ukendt. Jeg måtte lige læse op på hende, fordi jeg kunne ikke forstå, at jeg ikke havde set mere til hende. Og det er jo faktisk, fordi hun har haft en karantæne, som USADA de gjorde kortere. Hun var faktisk ude fra 16 til begyndelsen af 19. Og så har hun haft, hun er på en 3-fight winning streak nu, hvor hun har været ret overlegen. Men jeg skulle lige sådan læse op på, hvorfor det var, at jeg ikke sådan kunne se, at der var sådan en kontinuerlig winning streak. Og det er jo fordi, hun har haft den der USADA-historie. Jeg skulle lige minde om den. Så hun kan komme tilbage og være pissefarlig. Og hun siger også selv, at USADA-karantænen, den gjorde, at hun fik trænet nogle af de ting, som hun ellers ikke kunne få trænet. Så hun, altså, hun kommer til at slå Van Sant. Der er ingen tvivl om det. Jamen det tror jeg også. Hun har jo en baggrund, så vidt jeg kan huske, i judo og har et sort bælte i brasiliansk jiu-jitsu. Men det, hun er mest fremragende til, synes jeg, er rent faktisk hendes muay thai-færdigheder, hendes kickboxing-færdigheder. Så jeg synes, hun er en af de hottest prospect i den division, også en fremtidig champ. Så jeg tror faktisk ikke, at Van Zandt kommer ret godt ud af den her kamp. Hun håber jo, ser det i hvert fald ud til, at hun kan vinde den her, og så ende i Bellator, hvor hendes mand også kæmper. Men afløseren for Joe Silver har i hvert fald sagt med andre ord hertil, og ikke længere. Hun har i hvert fald fået det sværeste matchup. Men prøv at høre, hun kan modbevise dig og dine argumenter, hvis hun slår Rebus. Hvis hun slår Rebus, er du så overbevist om, at hun også er i UFC på grund af hendes værdigheder, Benjamin? Ja, så tager jeg alt i mig igen. Det vil jeg godt sige. Men lige nu der er hun the Sage Northcutt of women. Sådan er det. Sådan er det med sådan nogle typer som os, der ser godt ud, du ved. Jeg tjener også alle de her penge, fordi jeg har de der 273 followers på Twitter. Jamen, jeg er helt enig, og jeg må arbejde hårdere for det, og sige noget klogt i stedet for. Godt. Rose Namajunas skal også kæmpe ved UFC 251 den 11. juli. Det er ikke engang løgn derude. Det er faktisk rigtig nok alle de her kampe, som jeg nævner. Hendes comeback-kamp bliver imod Jessica Andrade, som hun tabte til og mistede UFC-titlen via et slam. Hvad siger du til den kamp? Er du lige så hyped over den, som jeg er? Det kommer an på, hvilken Rose, der møder op. Fordi hvis det er den Rose, der mødte op, da hun kæmpede mod Joanna begge gange, så glæder jeg mig helt utrolig meget. Men hvis det er sådan, at den der lidt sky Rose, som virker som om, at hun ikke rigtig er i buret sammen med den anden, det synes jeg, hun fik gedigende tæsk af Andrade. Synes du det? Jeg synes, hun dominerede kampen fra start til slut, og det var kun det slam, der ændrede det lige der. Så vidt jeg husker, så var hun, altså hun var mindre, og hun blev sgu grabbed rundt. Det kan være, jeg lige skal se den kamp igen. Efter Benjamin, Camilla. Efter Benjamin. Kan du huske Camilla? Det er Camilla fra YouTube, jeg snakker om.
Yes, Camilla, hvor fanden finder du dine eksperter, Isan? Nå, jeg kunne rigtig godt tænke mig at se samme Thug Rose, der mødte op og var skidelig glad med, at Joanna, hun trash-talkede hende og var helt vildt hård ved hende. Og den der følsomme Rose Namajunas, som bare er super fed, også personlighedsmæssigt, så bliver det en god kamp, det der. Men altså, det er ikke noget, jeg sådan... det er ikke sådan en kamp, der sådan kilder på mig. Nej, hold da op. Jeg er fuldstændig modsat. Jeg vil næsten gå så langt som at sige, at jeg glæder mig lige så meget til den kamp, som jeg gør til alle de tre titelkampe. Jeg er så stor, ikke en, jeg har så stor tiltro til Rose Namajunas, især hvis hun har hovedet i orden, hvis hun har det mentale i orden, så synes jeg, hun set kun på hendes færdigheder er den bedste fighter i strawvægtsdivisionen. Det synes jeg også, vi så i den første kamp, hun havde imod Andrade. Hun så bedre ud end nogensinde. Hendes striking var så sprød. Hun pillede Andrade fra hinanden. Men så var hun i den der clinch, og vi har jo set, at Andrade er jo lige så brølstærk som nogle af de der UFC-mandlige fluevægter næsten. Og hun løftede Namajunas om og slammede hende lige i kanvassen med hovedet først, og der blev Namajunas slået ud. Så hvis vi bare lige trækker det fra, jeg ved godt, man bare ikke kan, det er ikke noget, man bare lige kan gøre, men hvis vi bare lige trækker de der 10 sekunder fra, så synes jeg stadigvæk, hun er den bedste i verden. I hvert fald synes jeg, hun fortjener at kæmpe om titlen igen, hvis hun slår Andrade. Men igen, det kommer an på, hvilken Namajunas vi får at se, fordi der er sket nogle ting her på det seneste. Hun har jo mistet to familiemedlemmer på grund af corona, de i hvert fald døde med corona, og så havde hun jo den der oplevelse med Conor McGregor, der kastede sækkevognen efter bussen, hvor Khabib Nurmagomedov sad, og der sad Rose Namajunas også, og ifølge hendes træner fik hun noget posttraumatisk stress efterfølgende, og kunne ikke komme til træning, og var lukket ind i lejligheden i en periode, så der sker en række ting, og hun har også haft en meget, meget hård barndom, så det bliver spændende at se, hvilken Rose Namajunas vi får, men jeg glæder mig til at se Thug Rose. Ingen tvivl, Benjamin. Jeg skal tilbage og se den kamp, den du nævner, fordi jeg kan simpelthen ikke huske, at hun var så sprød i sin slag. Jeg kan huske hende tydeligt, hun var overdrevet sprød i slagene mod Joanna. Men det, som jeg er lidt usikker på, det er faktisk, om Joanna allerede var overrated på det tidspunkt, eller om det var Thug Rose, der var god. Og det synes jeg stadigvæk, jeg vil kigge efter den kamp, det er faktisk om Rose, hun er lige så god, som du siger. Fordi hvis hun er så god, som du siger, så skulle hun også kunne slå Andrade. Og så skulle hun kunne modstå sådan en slammer, selvom hun er væsentligt mindre. Apropos de her fantastiske kampe, som vi nogle gange får at se. Jeg synes, den første kamp mellem Namajunas og Andrade var helt fantastisk. Den var meget kort, men den var meget, meget underholdende. Hvad skal der egentlig til, for at vi ser de her historiske kampe, historiske events, som giver os kuldegysninger, som vi ser tilbage til mange år efter? Hvad skal der egentlig til? Jamen, der skal være noget, der sker uden for buret. Der skal være noget solid grudge match over det, hvor der er noget fortælling i fortællingen. Altså, de bedste, og det har nogle af koncepterne hos UFC tidligere skabt. Altså, deres turneringsformat, eller at de kom igennem The Ultimate Fighter, og så var det træneren, der sloges til sidst. Så der skal være et eller andet grudge over det. Der skal være noget, hvor fighteren de møder op i deres bedste form, hvor de trash-talker hinanden, der sker noget sjovt undervejs. Altså, vi kan alle sammen huske, der må gerne ske sådan noget, som skete mellem Jones og DC, hvor de sidder i hver deres side af skærmen, og de tror, at kameraerne er slukket, og mikrofonen er slukket, og så siger de, I would absolutely kill you if you spat in my face. Eller der, hvor Jones han slår DC op på scenen i en face-off. Jeg kan godt lide de der ting, der sker uden for buret også. Og så er der også noget med den måde, folk kommer ind på. Jeg er jo en sucker for entrance music. Jeg kan jo huske, som jeg lige sagde i første halvdel af det her program, The Fuck It You med Sinead O'Connor, der står op og synger, mens ierne de bare messer Conor McGregor ind. Eller John Jones, første gang han kommer tilbage, der kommer han ind til, jeg tror det er P. Diddy's I'm Coming Home. Så det der med, at de kommer ind til noget fed musik, Hvor man kan mærke det der kuldegys, og de har nogle ritualer i de ting, de gør. Jones håndstand, eller Junior Dos Santos, der går hen i ringen og kløver den, eller Tito Ortiz, der begraver folk med en spade til sidst, og sådan nogle ting. Sådan nogle fighter vil jeg gerne se. Så det er alle elementerne, jeg gerne vil have med.
Det sjove er jo, at Sinéad O'Connor, den irske sangerinde, nu har set sig sur på Conor McGregor, har blandt andet kaldt ham for racist, fordi han er kommet med nogle udtalelser. Det er jo lidt sjovt at tænke på, at han dengang lavede entrance-sangen for ham, og nu er de meget, meget sure på hinanden. I hvert fald er hun sur på ham. Men hvad skal der egentlig til? Altså, hvis jeg kigger tilbage på udviklingen MMA i Danmark, 5 år tilbage og til nu, altså, mange flere medier dækker det. Mange flere redaktører tager det seriøst. Så hvad er det egentlig, der er sket i løbet af de seneste 5 år, og hvad er det, der skal til mere for, at sporten vokser sig endnu større? Jamen, faktisk så... Marco Madsen, han har jo offentliggjort, at han blandt andet kommer i Fangerne på Fortet. At der kommer man til at se ham. Man kommer til at se ham i nogle anderledes programmer. Fighterne i Danmark, de skal altså også sørge for, at de er i nogle andre flader, end bare lige... De skal faktisk sørge for at hente... De skal sørge for at være nogle flader, hvor de kan hente nogle seere over til UFC, sådan at de ser, hov, det var sgu da ham der, Marco Madsen fra Fangerne på Forholdet, ham vil jeg også gerne se over i UFC, hvis der skal være et nyt crowd. Og så tror jeg altså, at altså, hvis vi får et UFC mere i Danmark på et tidspunkt, så tror jeg altså, at næste gang, så er der endnu mere hype omkring det, og så foregår det altså i parken i stedet for. Så et overdækket parken med 40.000 tilskuere, og hvad fanden det ellers er, så begynder vi at være der. Jeg tror altså ikke, vi er ret langt væk, og jeg synes i virkeligheden, at noget af det, der også sker omkring hele sådan, MMA i Danmark, det er jo fede podcasts. Altså, jeg hører selv en på podden, jeg synes, at der er nogle bedre og bedre skribenter. Jeg synes stadigvæk, at BT og TV2 og Ekstra Bladet, de clickbaiter lidt meget på, så skal vi se for fjerde gang, at Joannas hoved lignede en zombie, og det er så hovedhistorien, i stedet for det er Nicolas Dalby, der faktisk har fået en fight på Fight Island, og man går ned i dybden med det. Men jeg tror altså, der er noget på vej. Jeg tror, at MMA bliver større i Danmark. Cool. Jamen, lad os hoppe videre til det sidste segment, der hedder Prøv at høre her. Et eller andet, som du eller jeg har på hjerte. Ved du hvad, jeg starter bare nu, at du lige snakket så længe, så jeg starter. Der er rigtig mange, som siger til mig, Esan, hvorfor hører vi ikke mere fra Nicolas Dalby? Hvorfor skal du altid interviewe nogle af de andre fighter, især Marco Madsen, og lave noget om ham? Hvorfor skal vi hele tiden høre om Marco, og han er ikke den bedste? Hvorfor ikke Nicolas Dalby? Og hvis jeg skal være helt ærlig, så synes jeg faktisk, at han er den bedste MMA-kæmper i Danmark lige i øjeblikket. Og det skyldes hans seneste sejr over Alex Oliveira. Alex Oliveira betragter jeg som i hvert fald en top 25 kæmper i UFC's weltervægtsdivision. Så en sejr over ham, synes jeg virkelig viser, hvor god Nicolas Dalby egentlig er. Men prøv at høre, venner. Prøv at høre her. Jeg har spurgt Nicolas Dalby over flere omgange. Og det er ikke kun, verdens hurtigst voksende magasin MMA uden filter. Jeg prøvede første gang til hans UFC-kamp i København. Der sagde han nej tak. Jeg prøvede herefter i forbindelse med en artikel til Weekendavisen. Der sagde han nej tak. Og jeg prøvede igen her til MMA uden filter i den her uge, der sagde han nej tak. Så prøv at høre her, venner. Jeg har gjort mit. Jeg kan ikke gøre mere. Men Nicolas Dalby, du er inviteret til MMA uden filter, hvis du vil snakke om din næste kamp. Benjamin. Du skal bare møde op med en mikrofon nede på bryggen. Du er bare for doven. Han sidder dernede med romaskinen, og han snakker med alle mennesker. Og så stikker du mikrofonen op i hovedet på ham, og så er han fanget. Det er ikke svært. Jeg skal bare tage DSB-toget i morgen, sådan. Ja, eller så gør jeg det for dig. Jeg ser ham sgu tit dernede, og det er jo en kæmpe gave til hele byen, at der sidder en MMA-fighter nede på bryggen og sidder og roer. Det er så fantastisk. Sådan der. Du har 1 minut, Benjamin. Jamen, jeg skal ikke bruge 1 minut på at sige, at jeg er sgu stadig sur på Dana White. Jeg forlanger også af en bestemt ting, og det er, at når Anderson Silva og Anthony Pettis, de sidder ud og bliver helt enige om, at de skal selvfølgelig gennembryde hinanden, og det kunne være en forbandet fed kamp, nostalgisk for os fans, der kan huske, når Pettis var bedst, og når Anderson Silva var bedst, når de er helt enige om, at de skal kæmpe. Altså siger Dana White, at han ikke vil have den kamp, fordi Anderson Silva, han skal bruges til noget andet, at det passer ikke med, hvor mange penge Anderson Silva koster, og hans alder. Prøv at høre, det er ikke penge og alder, der skal afgøre kampe, det er fansene, der gerne vil se nogle forbandede fede matchups. Vi skal selvfølgelig se Pettis versus Anderson Silva, når de selv er blevet enige om det, og der er ingen anden udvej end bare at få underskrevet de der kontrakter, så må penge være penge. Dana White, han skal simpelthen snart begynde at se på, hvad det er for nogle kampe fans, de gerne vil have, og hive sit gamle nostalgiske UFC-blik frem. Fordi det der, det er simpelthen for tyndt, at vi ikke får den kamp. Det blev det sidste ord for den her gang. Tusind tak, fordi I lyttede eller så med. Husk at
subscribe og like på YouTube. Følg os på alle podcastplatformene, eller så bare spred ordet. Vi er tilbage igen i næste uge. Husk, hvis alle sammen kan lide dig, så gør du nok ikke den store forskel alligevel.